Enzymer er proteiner, der katalyserer kemiske reaktioner. En katalysator fungerer sådan, at de øger hastigheden af kemiske reaktioner uden selv at blive forbrugt. Mange kemiske reaktioner har en meget stor aktiveringsenergi, hvilket gør, at reaktionen forløber meget langsomt eller slet ikke uden en katalysator. Tilstedeværelsen af en katalysator giver altså mulighed for, at en reaktion kan forløbe med lavere aktiveringsenergi, og derved kan reaktionen forløbe hurtigere. En kemisk reaktion foregår altså hurtigere med et enzym til stede end uden et enzym. Et enzym består af en eller flere polypeptider samt eventuelt en eller flere kofaktorer. Peptider består af aminosyrer bundet sammen med peptidbindinger. Polypeptider er altså en lang række af peptider. Kofaktorer er et stof, der skal være til stede for at enzymet kan fungere. Det kan fx være et vitamin eller en ion. Enzymer er meget specifikke med hensyn til hvilke reaktioner de katalyserer. Specificiteten bestemmes af enzymets tredimensionelle struktur. Den primære struktur består af aminosyresekvensen. Sekundærstrukturen af et område på aminosyresekvensen er defineret som den lokale rumlige struktur af kæden. Det kan fx være en A-helix-struktur, som formes ligesom en spiral. Sekundærstrukturen bestemmes af hydrogenbindinger mellem aminosyrerne i primærstrukturen. Tertiærstrukturen er den måde proteinet er foldet sammen på, hvilket ofte bestemmes af svovlbroer og af hydrofobe og hydrofile aminosyrer. Enzymets specificitet bestemmes også af det aktive center. Det aktive center udgør kun en meget lille del af hele enzymet, og det er her, hvor substratet eller substraterne bindes og hvor reaktionen katalyseres. De aminosyrer, som er placeret i det aktive center, har kemiske egenskaber, som sørger for, at kun én bestemt substratkombination kan bindes. Det aktive center fungerer således. Først substratet bindes til enzymets aktive center, og der dannes et enzym-substrat-kompleks. Herefter katalyseres den kemiske reaktion i det aktive center, og der dannes et aktiveret kompleks, og herefter et enzym-produktkompleks. Dernæst spaltes enzym-produktkomplekset, og produkterne frigøres fra enzymet, så det kan udføre processen igen. Temperaturen spiller en rolle for enzymaktiviteten. Ved en øget temperatur vil den kinetiske energi af substratet og enzymet øges. Det betyder, at de kan omsætte enzym-substratkomplekserne hurtigere. Reaktionshastigheden er eksponentiel med temperaturen. Dog er der et bestemt temperaturoptimum, det vil sige, at op til en vis temperatur vil reaktionshastigheden falde. Reaktionshastigheden falder, fordi den høje temperatur medfører vibrationer i enzymmolekylet, og hydrogenbindingerne brydes ved de voldsomme vibrationer. Enzymets proteindel vil denaturere, og det har betydning for funktionen af enzymet. Hvis den tredimensionelle struktur først ødelægges, kan det nemlig ikke repareres igen. Enzymet forøger reaktionshastigheden med en faktor 10 opløftet i 8. til 10 opløftet i 20. ved at nedsætte aktiveringsenergien. Når aktiveringsenergien sænkes, overføres energien til substratmolekylerne, som nu har energi nok til at gennemføre reaktionerne, som ellers ville have foregået meget langsomt eller slet ikke. Dog er det vigtigt, at reaktionerne har energi til overs, for at enzymer kan gøre processen hurtigere. De fleste enzymkatalyserende reaktioner kan beskrives ved hjælp af en matematisk model. I modellen indgår 3 hastigheder, K1, K2 og K3, der beskriver, hvor hurtigt hvert enkelt trin i reaktionen forløber. K1 fortæller, hvor hurtigt enzymet og substratet bliver til et enzym-substrat-kompleks, ES. K3 fortæller, hvor hurtigt enzym-substrat-komplekset bliver til et enzym plus et produkt, mens K2 fortæller om den omvendte proces af K1. En graf over denne matematiske model viser, at hastigheden vokser proportionalt med substratkoncentrationen, indtil alle enzymer er aktive. Reaktionshastigheden, når alle enzymer er aktive, kaldes også Vmax.
Konstanten Km beskriver, hvilken substratkoncentration der skal til, før reaktionshastigheden er halvt så hurtig som Vmax. I industrien sammenligner man Km, Vmax og K2 for at finde det bedst egnede enzym. I valg af enzym benyttes disse tre værdier samt den specifikke aktivitet. Den specifikke aktivitet er, hvor stor enzymaktivitet der er per gram protein. Enzymaktiviteten er også afhængig af pH. Den pH-værdi enzymet fungerer bedst med kaldes pH-optimummet. Det vil sige, at reaktionshastigheden er hurtigst ved pH-optimummet. pH-værdien har indflydelse på tre ting: ladningsfordelingen i det aktive center, substratets ioniseringsgrad og enzymets tredimensionelle struktur. Et enzym er som sagt et protein og dermed opbygget af aminosyrer. Aminosyrer er amfolytter, det vil sige, de både kan reagere som syrer og som baser, afhængigt af pH-værdien. Når pH-værdien ændres, kan nogle af ionbindingerne brydes, strukturen vil ændres, og enzymet vil denaturere. Nogle enzymer er mere følsomme over for pH-ændringer end andre. Et eksempel på et meget følsomt enzym er glykosylceramidase. Dette enzym katalyserer spaltningen af glykosylceramid til glukose og ceramid. Katalyseringsdelen i det aktive center består af hydrondonor og et nukleofilt reagens. Hydrondonor vil sige, at enzymet, i dette tilfælde carboxylgruppen, afgiver sin hydrogen under spaltningen. Til sidst gendannes enzymet via hydrolyse. H2O erstatter det manglende hydrogen i enzymet, således at enzymet er det samme inden og efter processen. Et nukleofilt reagens har enten en negativt ladet ion eller en sidekæde med et ledigt elektronpar. I dette enzym er det den negativt ladede sidekæde carboxylat, der bindes til det positivt polariserede carbonatom. Carboxylat er netop en af de grupper, hvis ionbinding brydes, når pH ændres. Dette samt at ioniseringen af hydrondonoren påvirkes af pH, er grunden til, at dette enzym er specielt følsom over for pH-ændringer.